to. Ja, det står 2, mand. Slap af. Flik det der, han lavede, mand. En til sidste, han har... Jeg ved ikke, Han jeg gik, tror, To han spray, der er gik to midt. spray. Jeg tror, han går kort, Peter. Peter SpongeBob har 10 liv. Jeg ved ikke, hvad kort er. bag dig, bag dig. Rundt om. Der er smoke. Ikke noget mod. Du er stok. GG. Stærk. Der er en AB. Slap af, Peter. Slap af, Peter. Hvad så, mand? Peter, boss, mand. Der er nogen, der så det shroud flick der, eller hvad? Jeg tror det var ham sej, du dræbte til at starte. Det var godt, at han kun har 10 liv, mand. Jeg skulle lige snitte ham, mand.